Zelf heb ik deze pillen mee. Een keer niet in deze pillen. Og så får vi stampe med. Og så får vi Isabella med igen. Husk at like alle mine film ude på YouTube. Helt op på 38.000 like. Og så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det. Lige med det samme, når I får tid til det. Og jeg mener lige med det samme, når I får tid til det. Så får vi igen min kanin Isabella med på egen film. I må endelig huske at være meget flinke og rare til at like alle mine film ude på min YouTube. Gør vi lige sådan der. Og så får vi stampe med og Elvis. Sådan der. Og vi får min kanin Isabella med igen. Og så får vi min kanin stampe med. Sådan der. Og min kanin Isabella. Og hun er en hundkanin. Så nu ved I også det.
Sådan der. Så får min kanin stampe med. Og det er en hankanin, har vi fundet ud af. Og den skal kastreres. Sådan der.